Hej allesammen, og jeg er velkommen til den her video, og velkommen tilbage til min kanal. Så I kan se, jeg ligner Anna Brave Knight. Gør jeg ikke? Jo, men jeg er på Anna Brave Back, og jeg er level 15, og min hest er lige pludselig level 9. Hvad sker der? Okay, venner. Så i dag, der skal vi simpelthen købe en ny hest, og inden I begynder at se sådan, hvad var det level 15, sådan, det er fordi, at den er sådan snart 30 afsnit bagud, og derfor er jeg simpelthen rykket meget længere på den her profil, inden den er i på Let's Play'en, men bare rolig venner, vi kommer hen. Det lover jeg. Vi er kommet lige nu, hvis I vil vide det, og sådan, vi er nået rigtig langt. Som I kan se, er der åbne forskellige steder, og det kører for os. Men i dag skal vi simpelthen købe en ny hest, fordi jeg hader at tage det dino, og vide, at jeg kan ikke ride der, fordi der er så koldt derovre, og min hest er så langsom. Så derfor har jeg valgt, at jeg vil købe en ny hest. Jeg har valgt, at jeg vil købe en fjordhest. Jeg vil købe den i Valel, den lyse, den jeg altid gerne har ville og vil overveje at købe i stedet for Barrybeam. Så derfor har jeg bare tænkt mig at købe den i stedet. Jeg har allerede valgt lidt sat til den, som den skal have, fordi jeg valgte lige noget for mit skab. Men lad os egentlig komme til Valedale, så vi kan få købt den her nye lækre hest. Den får nok et lidt grimt sæt til start med, det håber jeg, synes er helt fint. Men altså, ja, efter med tiden, så kommer jeg selvfølgelig til at lave et pænere sæt til den, men jeg har bare ikke så mange penge som sådan ind på spillet. Nu bruger jeg jo mine star coins, og så fylder jeg mig færdig igen og sådan. Så ja. Yeah. Men nu tænker jeg, at vi skal have fået købt den her lækre hest. Jeg har besluttet, at den skal hedde Barrybeam. Så vi kan finde på et nyt navn ind på Anna Brave. Nej. Fordi jeg ved, at hvis jeg skal købe den her pony ind på Anna Brave, Brave Knight, så skal den hedde Ghost Hunter. Men det er simpelthen den her, vi skal have. Oh, den er så sød, jeg elsker den. Okay, jeg tænker, at jeg finder et nyt navn til dem, og så må den hedde det samme på en Brave Knight. Men lad os se, den kunne hedde lidt med Brave. Brave Beam, fordi det minder lidt om, hvad hedder det? Om Barry Beam. Brave Beam, det kan jeg faktisk godt lide. Vil det være mærkeligt, hvis jeg kaldte den Brave Beam? Hej Brave Beam, du er så sød. Det overvejer jeg lige. Okay, så nu har jeg tænkt, og jeg tænker simpelthen, at den skal hedde Brave Beam. Jeg kan virkelig godt lide det, for det minder lidt om Barry Beam, men det her det er så Brave Beam. Så det er valgt. Så lægger man din nye hest, din fine nye hest. Jeg bliver afleveret din hjemstald, du kan finde den i sin bås, i din stald. Alt muligt held og lykke. Så nu er vi blevet færdige igen. Men lad os da komme tilbage og se vores fine lille hest, Barry, Brave Beam, Barry Beam, Brave Beam. Hvis vi engang skal have den her inde på min originale, så skal den selvfølgelig også hedde Brave Beam, da det ellers ville forvirre mig, hvis det ikke hedder det samme. Så ja, så vil det heller ikke forvirre jer. Det var også derfor, jeg overvejede at købe den anden fjordhest og kalde den Barry Beam, men ja. Nu blev det altså Brave Beam, og jeg glæder mig mega meget til at se den med sit sæt på, og så det bliver så sødt til den. Kom her, Brave, oh my god, Brave Beam. Jeg skal lige vende mig til det. Nå, hvor er den sød, jeg elsker den. Oh, hvor er den sød, oh my god. Okay, lad os prøve at sætte den sæt på. Vi starter med sadlen. Jeg har valgt den her brun, for det er den pæneste, jeg havde. Så jeg har valgt det her underlag til, det her hovedtøj til, og de her bandage til. Som I kan se, er det nok ikke lige det mest pæne sæt indtil videre, men ja, med tiden kommer jeg forhåbentlig til at opdatere det. Som altid, når vi køber en ny her, så skal vi selvfølgelig ud og se, hvad for sådan dansk gang er der. Selvom vi højst sandsynligt kender det, så skal vi som altid bare lige se det. Og vi skal selvfølgelig også lige være så, oh my god, vi har fået en ny hest. Så ja, jeg elsker den, seriøst. Den galopperer sådan her i hurtighed. Dens hale er meget puffet, kan jeg se. Hvis vi stopper den, så er det bare sådan normalt stop, vil jeg tro. Dens tilbagetræden, det er meget sødt. Den traver sådan her. Den traver mega sødt. Og den skal op, det er også meget sødt. Lidt hurtigere galop, det er også meget sødt. Oh my god, no. Okay, og så lad os se den style. Oh shit, det er sådan noget højt style. Men nu har vi simpelthen fået købt endnu en hest af Anna Braveback. Jeg håber, det blev en meget kort video det her. Jeg ved ikke lige, hvor langt den var, men det var en meget kort video. Men nogle gange, så er der også korte videoer, når vi køber nye heste. Det her, det gik, jeg har aldrig købt en hest til hurtigt. Brave Beam, det er, okay, jeg ved ikke. Jeg kan faktisk ikke lide navnet alligevel, tror jeg. Brave Beam. I må mere end gerne skrive noget i kommentaren, hvad I synes om det her navn. Jeg tror lidt, jeg fortryder det nu. Brave Beam. Jeg ved ikke, om det er lige... Ej, det er da meget sødt, men jeg kunne godt have valgt et andet navn. Det kan være, at jeg ændrer navnet nu engang, skal den er på min egen. Det ved man jo ikke. Men jeg vil egentlig bare sige tusind mange gange tak, fordi I også med i den her video. Husk, like og subscribe, og så ses vi egentlig bare i næste video. Hej hej!